Det der er TV-avisen. God aften. Sundhedsstyrelsens narkosituationsrapport er lige kommet ud. Og det viser en stigning på hashrygere mellem 16 og 34-årige siden 1994. I 1994 var tallene på 38% af Danmarks befolkning, der har røget hash. Men i 2005 var det steget helt op til 49,5%. Siden da er det faldet helt ned til 44,5%, men den nyeste rapport er lige blevet offentliggjort, og der kan man se, at det begynder at stige sig selv igen, og den er kommet helt op på 45,9%. Vi her på redaktionen har kigget på disse tal, og vi har lavet en spørgeundersøgelse på 3 forskellige klasser, på 3 forskellige gymnasier i Vejle. Og spørgsmålet var, om de har prøvet at indtage en form for hash af nogen art. I de fleste klasser i alle klasserne blev der sagt, at de fik prøvet hash på grund af, at deres venner havde gjort det, og så ville de gerne også lige prøve. Nogle af dem blev ved med at ryge hash og gør det flere gange, mindst 1 gang i ugen, mens andre nøjes kun med den 1 gang og gjorde det ikke mere. De 3 gymnasier, vi har kigget på, det er Campus Vejle, Rosborg og Rødkilde. På Campus var der 20, der har prøvet det, 14, der ikke har prøvet det, og 3, der gør det mindst 1 gang om ugen. På Rosborg var der 5, der havde prøvet det, og 25, der ikke har. Rødkilde var der 23, der har prøvet det, 12, der ikke har, og 2, der gør det mindst 1 gang om ugen. Ud fra de her tal, der kan vi konkludere, at på gymnasiet, der er hash meget udbredt. Og du kan ikke finde en eneste klasse, hvor der ikke er en, der har prøvet at ryge hash. Nogle af de mennesker, der prøver at forebygge unge for ikke at komme ud i det med stoffer og hash, er SSP, også kendt som Skole, Socialforvaltning, Politi. Vi har interviewet SSP-konsulenten Simon Knudsen for at få deres syn på tingene og for at få at vide, hvad de gør for de unge, og prøve at forebygge det for dem. Hvad er den yngste alder, du har fanget en i at ryge hash? Eller der er en, der har opsøgt dig? Det har været omkring 12 år. Hvilke følgesygdomme har du oplevet eller set, når du har været sammen med folk eller behandlet? Har du været ude for, at der er nogen, der har haft det virkelig dårligt og har fået nogle forfærdelige? Altså man kan få nogle, hvad det hedder, psykiske følgesygdomme, som følge af det. Man kan se, at der kan være en sammenhæng mellem hash og sådan noget som skizofreni og sådan noget. Jeg har ikke set nogen, der har haft det. Der, hvor vi har set det, er, at de får det rigtig dårligt, har ikke lyst til at gå i skole, droppe ud af skolen, får det rigtig dårligt med sine forældre og sådan noget. Så det er ikke decideret psykiske sygdomme, de har fået af det, men det har givet nogle skadesvirkninger, som har været rigtig hårde for dem, hvor de har droppet kammerater og droppet deres arbejde og fritidsinteresser og sådan noget, og isoleret sig fuldstændig. Hvad gør staten med hashmisbrugere, og hvor mange penge bliver der årligt brugt på det? Jeg ved ikke præcis, hvor mange penge staten sætter af til det. Man gør det på den måde, at staten forpligter kommunerne til at skal lave et behandlingstilbud til alle, der er i et misbrug af hash eller andre stoffer. Så er de forpligtet til at tage imod dem. Hvad gør I for at hjælpe hashmisbrugere, eller dem, der kommer og opsøger jer efter hjælp? Altså dem, som vi arbejder med, er typisk de unge mellem 14 og 17 år, som har et begyndende forbrug af hash. Man er blevet opdaget af sine forældre, eller taget af politiet, eller skolen er bekymret for en. Og det, man rigtig meget kigger på, det er, hvad er grunden til, at man er begyndt at ryge? Hvad ligger der bagved? Hvis man ikke trives i skolen, så er det det, man går ind og arbejder med. Hvis man ikke trives med kammeraterne, så kan man arbejde med det. Hvis man ikke trives med forældrene, så er det de ting, vi kigger på. Og så snakker vi selvfølgelig også med de unge omkring, hvad konsekvenser har det at ryge hash for lige præcis dig? Er der noget, I mener, I kan forbedre for at hjælpe endnu mere, end I allerede gør? Noget af det, man har fundet ud af, som har en stor sammenhæng imellem, hvad det hedder, trivsel og kriminalitet, det er, at de unge skolegang, hvis man har et stort fravær i skolen, så er der større sandsynlighed for, at man begynder på sigt at lave kriminalitet, eller begynder at ryge hash. Så derfor kigger vi lige nu rigtig meget på, hvordan kan man hjælpe de unge til at fastholde sig i skolen og trives i skolen, fordi det kan være med til at forebygge, at man ikke begynder at ryge hash. Kunne man lave en måde med fri aflevering af hash uden politiet indblandet for at slippe ud af sit misbrug? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg ved faktisk ikke, om det vil virke. Det kan godt være, at det gør det lige her nu, men
Jeg tænker om 3 måneder, må så ikke, at det er så tilgængeligt, så folk har fået fat i det igen. Hvor godt er det gået for folk til at vende af med hash, når de har været ved jer? Det er meget forskelligt. Det kommer rigtig meget an på, hvad omfanget var. Jeg snakker både med dem, som har prøvet det 1-2 gange, og der er der en rigtig stor succesrate med, at når de finder ud af, hvad konsekvenserne kan være ved det, forældrene finder ud af det, jamen så stopper de også med det. De unge, som jeg har haft, som har røget i et halvt eller et helt år, der kræver det noget mere og tager noget længere tid. Og der er det bestemt ikke alle af dem, jeg har snakket med, som har stoppet efter de har snakket. For at få et indblik i begge sider af denne sag, har vi interviewet en person, der helst ønsker at være anonym, men som har prøvet at indtage forskellige former for hash. Vi har spurgt personen om nogle forskellige spørgsmål, som er indblik i hans tid og oplevelser med hash. I interviewet har vi hans syn på hash. Hvordan startede du med hash? Jeg startede med, at der var nogle venner, som røg det meget, og lige så stille så blev jeg introduceret for det, fordi jeg havde jo mange venner, der røg, og så med tiden så blev jeg også en ryger, hvor jeg røg det et par gange. Har du prøvet andre måder at indtage hash ud over at ryge det? Jeg har prøvet de meget almindelige hashkager, og så har jeg prøvet noget, der hedder guldkakao, hvor det er kakao blandet op med hash. Vidste du godt, at det var ulovligt? Ja, det gjorde jeg. Jeg har også en gang næsten blev taget af politiet. Men jeg havde noget på mig, men de kunne ikke rigtig finde det. Det er jo også farligt. Ved du, hvad nogle af konsekvenserne kan være? Det sker ikke så tit, at folk de dør, så jeg tænker ikke, det er så vildt farligt, som folk de siger. Og man kan jo komme i noget, der hedder en hashpsykose, men det er jo kun, hvis man ryger det hver evig eneste dag. Ryger du stadig? Nej, jeg er stoppet. Jeg er begyndt at få det dårligt, da jeg røg, og jeg blev egentlig også paranoid for, at jeg ville blive opdaget igen af mine forældre. Har du nogensinde prøvet at søge hjælp? Ja, sammen med mine forældre, der kontaktede vi både kommunen og SSP. Der brugte de 2 forskellige måder at prøve at få mig til at stoppe. Den ene, det var, at de direkte forbød mig at ryge det. Mens den anden part, de hjalp med at snakke med mig om det, og det synes jeg var en af de bedste metoder. Har du nogensinde været ude for, at du er blevet dårlig af det? Ja. Og jo mere jeg røg det, jo dårligere blev jeg. Så det var en af de store grunde til, at jeg stoppede, fordi jeg lige pludselig fik det bare for dårligt. Jeg blev svimmel og opkastfornemmelse og sådan noget. Hvad mener du, man skal gøre for at hjælpe? Jeg mener, at ligesom SSP gjorde med mig, at man snakker med dem og prøver ligesom til at forebygge det. Det synes jeg er en af de gode metoder. Man skal ikke bare forbyde det og sige, det må du ikke. Nej. Hvad mener du om, at hash skulle være lovligt? Altså, jeg vil gerne sige, at hash det godt kunne være lovligt, hvis det kunne sælges i små mængder. Men jeg kan sagtens følge, hvorfor folk siger, at det skulle være ulovligt. Hvor mange gange inden for de sidste 2 måneder har du indtaget nogen former for hash? Det er omkring kun de cirka 2 gange. Hash koster jo cirka 70-80 kroner grammet. Bliver det ikke dyrt? Jo, men der er jo det, at man køber det sammen med sine venner, og så helst ryger det sammen med sine venner, og så deler man lidt, så splicer man lidt, og så deler man sådan lidt ud. Nu hvor hash bliver mere og mere almindeligt, så bliver lovliggørelsen af hash også bragt mere og mere op nu til dags. Nu vil Enhedslisten have legaliseret hash, hvorimod Dansk Folkeparti vil kun forstærke narkotikabekæmpelsen. Vi har taget to partiers meninger om lovliggørelsen af hash, hvor det ene det er Dansk Folkeparti, og det andet det er Enhedslisten. Ingen af partierne kan stille op til et interview. Enhedslistens grund til at legalisere hash, det er, at det vil sænke kriminaliteten hos unge, og det vil sætte rockerne ud af spillet. Enhedslisten vil sælge på et meget kontrolleret område,
f.eks. på apoteker, hvor det kræver recept og kun kan købes i små mængder. Dansk Folkepartis grunde til at ikke at lovliggøre hash, det er, at de er meget imod det, og de mener, at narkobekæmpelsen den skal kun forstærkes, og at det samme med politiindsatsen mod hash og straffelovgivning mod hash. Den forebyggende indsats og den indsats, der rettes mod misbrugere, mener de også, at skal forøges. Ud fra de ting, vi har undersøgt, har vi valgt at tage sagen i egen hånd og finde ud af, hvad folk de mener om lovliggørelse af hash. Vi har sendt rapporter ud, og han har spurgt det danske folk om at lovliggøre hash. Trods de mange afslag, fik vi dog nogle meninger fra folket. Hvad synes du om lovliggørelse af hash? På nogen måde synes jeg, det er okay. Det skaber mindre kriminalitet i vores samfund, så det kan til gengæld ødelægge mange forskellige ting. Man bliver ekstremt langsom, når det efter hver nye fejl, så på den måde er jeg imod det. Men nedsætter det kriminaliteten, så... Jamen, jeg har faktisk overvejet, om man ikke skulle prøve det. Nu har jeg prøvet det alle så mange år, det har jeg jo ikke vildt. Man kunne komme nogle bagmænd tilbage, og til livs, ikke? Ja. Jeg synes, at det er okay. Fordi det er ikke noget, man skal forstå længere. Hvad synes du om lovliggørelsen af hash? Det synes jeg ikke, man skal. Det er du... Ja, altså jeg kan godt se, at der kan være synspunkter, der taler for at undgå kriminalitet. Men jeg synes, det er så skadeligt, at det bør ikke være lov. Det var det for TV-avisen. God aften.